Velkommen til programmet Kasper og Arbejdstidsaftalen. Vi har i dag besøg af pensioneret overlærer Sur Andersen. Og hvorfor tror du, at flere og flere lærere går ned med stress? Jo, det er sgu da fordi, de arbejder for lidt. Nå, De røvler. nå. Det er du nødt til at uddybe, ikke? Ja, men det er sgu da fordi, at de jo ikke kan få fyldt deres liv ud, jo. Så, det får man da stress af. Lediggang er roden til alt ondt. Ja, okay. Basta. Det tror jeg ikke, vi kommer nærmere i dag. Så fortsat god lockout. Ses vi. Det tror jeg nok, vi gør.